sammen. Vi begynder på en, hvad kalder man det, ja, en ny, hvad hedder det nu, hvad kalder man det, Skyrim's Giants. Vi har haft det i ret lang tid, og I kommer til at se alle filmene sådan set. Vi tager et kapitel ad gangen i det her, okay? Og hvad er et kapitel? Ja, altså et kapitel, altså en bane ad gangen i hver film. Det kan være, at vi når flere. Vi har. Det var Spyro, der sagde, du kan jo altid prøve, kære. Hey, Boomer, Boomer ligger på lur, hvis du kunne se ham, der under den der teddybjørn. Ja, jeg så det. Det er helt vildt mærkeligt. Dårlig grafik. Det er kun Skyland, der kan måske sådan den der kraft. Ja, hvad hilser igen? Ja, det ved jeg godt. Det ved jeg også godt. Jeg har også fået Spyro's Adventure før. Det var det første spil af Skylanders. Ja, men dem, som der jo ikke har prøvet Skylanders. Ja, vi ved det. Spyro's Adventure. Center, Gilgrond, Jack Whack, kan navne det. Og på den der... Ja, jeg har fået to giganter faktisk. Og vi har en kriger, en energiens kriger ved nogle chop-chop. Jeg vil se, at I kan få ham ind her, foran her, der med. Og han er har en god energiens kriger. Ja, og de kunne ikke så meget se ham. Nej, undskyld, men den er også lidt mørke her. Det er måske bare høre efter. Nu der vil jeg høre og se. Til en ny tid med nye ægte. Skyland.
starte med Chop Chop, hvis I skal se ham. Ja, så sætter jeg Chop Chop på her, hvis I kan se ham. Og jeg ved ikke, hvorfor han har den her hat på. Undskyld også lige. Undskyld også lige. Ja. Og han er lidt... Hvordan kommer Giant? Du skal sikkert bruge en Giant. Prøv en Giant til at kvæse den sikkert. En gamle sti, skønt. Elena. Hvad? No. Giant til at kvæse det. Ej, jeg tror ikke, at jeg vil høre, hvis jeg skal. Skønt derfor. Jeg tror, at jeg ikke skal have fået dig. Det er en ged. Okay. Ged, det er så. Ja. Det er da utroligt, hvor hurtigt de tænker at nå. Klokkens mand. Åh, Elena, jeg begynder at blive træt af at holde den. Hvad kan du så gøre? Det ved jeg ikke. Det er jo så troligt, at skildpadden ikke selv stopper vandet, men det ryger lige igennem. Prøv at se. Ryger lige præcis igennem. Nå jo, Elena, jeg har faktisk fundet ID et hemmeligt sted, så du kan få en af de der lykkeruller. Okay, hvor? Jeg kan godt gøre det.